Mine damer og herrer, velkommen til Incredible Ice Cream Creator. Og jeg håber, at jeg har mødt til at vide, som jeg er for min. Den er rigtig god. Og kan vi finde alle 15 opskrifter, så vinder jeg en is. Hvad for en is skal det være? Skriv det i kommentarerne lige nedenunder. Okay, jeg synes allerede nu, musikken irriterer, da vi ikke engang startede. Men jeg så Robin Samse spille det over på deres kanal, og så tænkte jeg, det er helt perfekt. Det ligner lidt det spil, vi spillede før, Crazy Candy Creator, men med en masse nye ingredienser, og denne her gang laver vi is. Og hvordan laver man is? Hva? Der er fløde? Oh yeah, we gotta make the fløde, man. Og der... Åh, oh, der er også blevet mere kompliceret. Hvor tænker du? Der bliver mere kompliceret! Vi kan lade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Det er næsten dobbelt så meget mere kompliceret. Okay, okay, så vi har fløde. Ja, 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 sukker. Sukker, sukker. Okay, det er max sukker, der. Okay, det er max sukker. Så skal vi have sinep. Sinep. Karamel. Ja, der var den, mand. Karamel. There we go. Tyggegummi. Skal vi i hvert fald ikke tyggegummi i is, som er sindssyg. Men mindre er det den der isbjørneis. Der var lige barn igen, 2 sekunder. Vi skal have nogle mandler på. Mandler, og så slutter vi af toppen med chokolade, og det giver en kongeis. En königke eisekrim. Hva? Okay, gem lige noget til de andre børn, eller hvad sker der? Slap dog af, dame. Er det godt, eller skidt, det der? Hun er opnået sand. Super chilled. Perfekt. En himmelsk is. Det går ud fra godt. Okay, som I kan se, så er der 15 forskellige is at finde, og vi har også achievements, og vi har allerede 2 achievements. Haft bare, okay. Betyder det, at vi kan lave is, der ikke er helt, men ikke helt fuld bar, eller? Used all ingredients. Det skal jeg love dig for, vi skal use all ingredients, mand. Jordbær, hembær, citronbær, avocadobær, æggebær. Okay, der kan jeg ikke bestemme, hvor meget. Og fair nok. Et æg, ikke broccolibær. Oh yeah. Løgbær, kirsebærbær og tyggegummibær. Oh god, jeg kommer ikke til at kunne have det hele her. Den der. Kaffe, chili, oh yeah. Og så har vi noget olie. Øj, der er for meget. Sennep. Jeg elsker sennep, men ikke en is, hva? Okay, kan jeg få den der bag der? Gulerodsjuice. Oh yeah. Oh, there we go. Lidt fløde, vanilje. Fordi why not, man? Let's sugars. Let's chocolate. Og maler os. Det var det hele, ikke også? Det var alle ingredienserne. Laver vi nu den perfekteste is. Det er en meget sort is. Når man bare blander alle farver, så får man farven brun, så vidt jeg husker. Var den god? Den er istastisk. Der! Åh, hun er ikke imponeret. Hun er ikke imponeret. Du er, hvad du spiser. Okay, hun blev, hvad hun spiste. Så nu har vi fået... og... Used all ingredients. A print got the first ending. Er der... Der er 10 end... Hvad? Der er endings. Hvordan får man endings? Hvad? Hvad for noget? Hvad er en ending i det her spil? Jeg tror bare, vi skulle finde 15 opsk... Okay, fint nok. Okay, så laver vi en rigtig god gammeldags klassiker. Det kræver fløde. Jeg kommer til at bruge rigtig meget fløde. Okay, så man kan bruge ret meget fløde. Det har jeg så lært nu. Man kan bruge ret meget fløde. Okay, så har vi 1 tyggegummi. Det var... Var det 2? Jeg ved ikke, om det var 2. 1 tyggegummi. Og så topper vi med lidt... Vanilje. Det her, det er den der bamse isbjørn. Ikke også? Så næsen er tyggegummi. Du kender den godt. Det er lige præcis den der. Den kan du godt lide. Den... Okay. Hun kommer til at være træt af is til sidst. Det vil jeg gerne... Hun gik i barndom igen. Det er præcis det, jeg har sagt. Hvorfor have mælken, når du kan have is? Ja! Wow. Okay. Fik vi noget af det? Got the first ending. Har vi fået en ending? Var det en ending, det der nu, eller? Hvorfor var de andre ikke en ending? Hvorfor er det der en ending, men det der og det der er ikke en ending? Hva? Det forstår jeg ikke. Det er også lige meget. Laver vi en chokoladeis. Hvor meget chokolade kan der være i? Okay, det der er det rigelige chokolade. Så skal vi have sukker. Sukker, yes, vanilje. Det er, og så spicer vi det en lille smule op. Med lidt karamel. En god lille smule caramels. Det bliver en god is, den her. Det her, det bliver en konge i... Har vi ikke haft den? Den har vi haft! Den har vi haft! Den er skrald, den der. Okay, så er der med chili-is. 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 Chili-is sammen med lidt kirsebær.
Jeg ved ikke hvordan man kategoriserer det her som en is, men der er æg, chili og kirsebær, så er der is. Værsgo, velkommen, så er serveret. Den ser god ud. Den ser lidt stærk ud. Jeg vil ikke spise den en mundfuld. Det gjorde hun. Er den god? Mm. Ja, den er god. Hun blev til en drag, eller hvad? Hvad? Er det så en ending? Eller? Jeg er forvirret. Fire and ice. Hun er en drag. Det er så fint. Vi fik dragon ending, hva? Okay. Det er noget med bad ingredients og good ingredients. Lad os prøve bad ingredients. Der tænker jeg, det er i hvert fald fløde. Det må være sukker også, hva? Sukker, chokolade må også træ. Olie kunne det også godt være, ikke også? Hvad så mere en bad ingredient her? Karamel? Tyggegummi? Begge to måske? Prøv at se, er det fem dårlige ingredienser, det her? Altså ikke dårlige, men... Okay, fedt! Hvorfor er det en chili i, hvis man ikke har puttet chili i? Men det var ikke fem bad ingredients. Okay, men... Det kan også være, at det er alt dem her nede, der er bad. Det tror jeg, det var, da vi spillede Crazy Candy Creator, ikke også? Eller... Nu prøver vi kun at bruge dem hernede. Og der er masser af mandler. Masser af mandlers. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel, hvor meget af de forskellige, man putter i. Det gjorde det dengang, man spillede... Det gjorde det, da vi spillede bartender rigtig meget. Der betød det rigtig meget, hvor meget de forskellige, man putter i. Det tror jeg ikke, det gør her. Det, vi mangler at lave, ikke også? Det er et stykke citron sorbet. Der skal to æg i. Værsgo, jeg sagde to æg i. Der skal to æg i, blev sagt. Og så skal der sukkeris. Yes. Citronsorbet, og så skal der fløde i, går ud fra. Jeg ved ikke, hvad der er med. Men det er en citronsorbet, ikke også? En god basis i, den har vi haft! Hvad sker der? Okay. En meget overset ingrediens i is, det er løg. Vi skal have rigtig meget løg. De kan godt lide løg. Og så mangler vi gulerodsjuice, hva? Er det ikke en is, du vil nyde det her? Er det ikke en is, du vil sætte pris på at spise? Tror ikke, den bliver god, den her? Det er det, vi skal. Færre ingredienser. Vi skal ikke blande for mange ingredienser, vi skal have færre ingredienser. Den der, er den god? Kan du lide den? Var det noget? Hun blev... Wow! Nu bliver alt, hvad hun rører ved, til guld. Det er et stort problem. Hun skal ikke røre ved mig i hvert fald. Var det fem gode ingredienser? Hvad? Hvad for noget? Hvad? Det var to ingredienser! Og jeg tror i øvrigt, at med endings, så mener de bare antallet af dem her. Og jeg tror, jeg har overset, at vi fik denne her første gang, vi fik en ending. Det er bare mit bud. Du er sikkert hurtigt ned i kommentarerne til at fortælle mig, om det er rigtigt eller ikke er rigtigt, ikke også? Er det rigtigt, så skriv hashtag. Det ved jeg ikke. Hey, nu, man må kunne lave et eller andet fedt med citronen her. Citron. Rigtig meget citron. Det er citron, og så olie. Ikke kaffe. Sådan. Olie. Masser af olie. Okay. Hvad giver det for en is, så? Det var da ikke, at give en chili-is! Det forstår simpelthen ikke! Jeg er ikke givet op. Vi skal have citron. Vi skal have ret meget citron, ikke også? Så halv citron. Det er magt citron. Og så olie. Jeg har ikke givet op på den her olie. Og sennep. Sennep er the one. The one and only. Hvad er det for en? Den er god, den der. Nam, sagde man. Og så spiste man den, og så blev man til en. Så blev man til... tyggegummi. Vil det ikke give mere mening, hvis jeg har puttet tyggegummi i, eller hvad? Time to burst your bubble. Vil ikke give... Der er jo ikke... Hvad? Nogen siger, kom Kina havde ikke spillet, og tror ikke på, det er rigtigt. Men jeg ved det ikke. Jeg putter ikke tyggegummi i, og det vil jeg så... Goddammit, mand. Jeg vil have en citronis. Okay. Vi prøver at blande alle bærene. Hvorfor fik jeg puttet hende bag? Og vi prøver at blande alle bærene. Sådan der. All the berries. Sådan der, og så putter vi lidt vanilje. Lidt olie. Og en lille smule chokolade på toppen. Det her, det er en bærkompot. Det giver os en rigtig lækker is. Jeg vidste det. Det gav os en rigtig lækker bæris. Nam. Hvad bliver det så til nu, hva? Ej! Stop, Pauline! Du skal ikke grine. Wow, altså jeg har ikke noget imod, man prutter. Jeg prutter selv rigtig meget. Men man skal da ikke prutte, mens man er på arbejde i en isbutik, og der er kunder i biksen. Altså nu har vi 5 endings. 10 endings nærmer vi os. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har 7. Vi er næsten halvvejs med alle endingserne, ikke også?
Sukker har vi ikke brugt nok af. Fløde har vi ikke brugt nok af. Tyggegummi har vi heller ikke brugt nok af. Chokolade har vi ikke brugt nok af. Karamel. Har vi puttet karamel i? Det har vi ikke brugt nok af. Har vi puttet olie i? Vi skal også have olie i. Sådan. Sådan. En konge is on the way. Hvad? Har vi haft den? Vi har haft den. Vi har haft den. Alt sammen slap af. Vi har haft den. Altså, den giver da det meste mening, fordi der puttede vi rent faktisk tyggegummi, ikke også? Men nu hvis vi i stedet for chokolade putter gulerodsjuice i, hva'? Gulerodsjuice! Det har alle elsket siden tidernes mund. Arr, hvad er det? Der er blomster på! Der er græs på! Den kan da ikke være god. En medusa-is. En medusa-is, det er det der, ikke også? Medusa-is. Nej, det er ikke medusa-is. Crema Ramona! Så, okay. Jeg forstår den ikke. Men okay, den er god, den er god, den er god, den er god. Jeg kan godt tænke mig noget mere tyggegummi. Tyggegummi. Noget løg måske. Noget olie. Noget chokolade. Noget kaffe. Og lidt sukker måske. Det er lidt en den er spritny, mand! Ja! Hvad gør den? Nam, så tænker man, den er god, den eneste. Den er rigtig god, den er eneste. Så rører man i fængsel, eller? Så rører man i fængsel, okay. En is så god, at man slipper ud af fængslet, hvad? Criminal not to taste this one. Escape plan B, det er fedt navn til en is. Den er fed. Ha, den kan jeg godt lide. Er det så bad ingredients, eller? Nej, det er det ikke. Den får vi aldrig, den der. Den får vi aldrig nogensinde. Okay, jeg kan dårligt nok huske, hvad jeg har puttet i den her. Ikke også? Der ved ikke engang, hvad det der er. Er det lava? Er det lava med smag af chokoladestykker? Er den god? Vampyrisen. Vampyrisen. Okay, for at lave vampyrisen, der skal du bare på tyggegummi, løg, olie, chokolade, sukker og kirsebær. Okay, så bliver man til en vampyr åbenbart. Fair nok. Har vi så? Vi har 10 endings nu. Vi har 10 endings nu. Hvad hvis vi nu putter mere end æg i? Æg? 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 Og den der. Lidt chili. Lidt karamel. Lidt fløde. Lidt sukker, det kan vi godt lide. Og sidst men ikke mindst lidt olie. Jeg ved ikke helt, hvad olien gør. Jeg ved ikke helt, hvad olien gør. Men det der gear, den har vi haft. Den har vi haft. Okay, vi har æg. Vi har chili, karamel. Og vi har fløde. Og chokolade. Det ligner lidt den is, vi lige har lavet. Men jeg føler, den er god. Jeg føler, den er lagt den sammen. Det er lige meget. Vi er færdige med den is. Vi er færdige med den is nu. Okay, tilbage til vores yndlingsingrediens. Løgisen kommer til at blive mega populær, hvis vi lige smider en lille smule kirsebær i. Og så smider vi kaffe i os. Løg og kaffe. Altid genial. Lidt mere. Der var den. Og så slutter vi af med lidt sukker. Fordi du kan ikke have en is uden sukker. Du skal ikke servere mig en bananis eller... Den er god! Den er god! Hvad er det derinde i? Er det fossiler? Hvad er det derinde i? Hvad? Hvad for noget? Okay, så det er det, der sker, ikke også? Okay, nu bare starter med så meget chokolade, vi kan putte i. Så putter vi lidt mandler i også, fordi mandler er godt. Så putter vi fløde i. Og en lille smule chili af. Jeg kan også, kan I se det? Kan I se det? Hvis ikke det bliver til noget andet end drageisen. Det blev til drageisen. Det blev... Jeg er forvirret. Nå, du kan få drageisen, selvom du ikke putter chili i. Du kan få drageisen, selvom du putter chili i. Det er ligesom tyggegummi. Det giver ikke nogen mening. Hvad hvis nu vi i stedet for putter vanilje i? I stedet for fløde. Men også... Det kan være det, der gør den. Det kan være det, der gør den. Det kan være det. Det var det, der gjorde den. Hvad? Det er for en. Hvad? Jeg har ingen idé om, hvad den der gør. Hvad? Hvad for noget? Der kommer... Hun bliver simpelthen bortført af en UFO. Hvis man spiser den is, bliver man bortført af en UFO. Dem bliver svære at markedsføre, det vil jeg bare lige sige. Vi mangler kun 3, og vi har ikke fået den der nu. Vi får aldrig Little Devil, åbenbart. Okay. Vi har puttet så meget æg i, der kan være. Der er 4 æg i. Det topper vi op med en lille smule kaffe. Bare lige der. Lidt olie. Lidt sennep, fordi why not? Sennep.
lidt fløde og lidt vanilje. Vanilje i kaffen, altid nice. Vi har ikke prøvet at lave med så mange æg her før. Det giver ikke noget nyt. Det gør det ikke. Det gør det simpelthen ikke. Nej. Det er tid. Det er tid nu til at prøve bare noget helt simpelt. Så meget broccoli som muligt. Så meget mandel som muligt. Broccoli er lækkert. Det handler bare om, hvordan man tilbereder det. Lidt salt i havde også været nice, ikke også? Og det giver en... Det giver en... Har vi haft den? Hvad er det? En cirkusis? Hvad er det? Er det en ny is? Det er det ikke, nej. Det er det ikke. Den har vi haft. Okay. Så laver vi en sund is. Vi laver en sund is. Løg og broccoli. En sund is. Det er nice. Sund is on the way. Yes! Den ser ikke sund ud. Den ser mega nederen ud. En sort vaffel. En sort vaffel. Hva? En zombies. Det er en zombies. Vi har lavet en zombies. Sådan. Brains. Jeg mener ice brains. Er det når man får frysehjerne? Er det, så bliver man til... Okay, jeg forstår det ikke. Zombie-apokalypsen starter her. Jeg tror nok, mand. Rigtig mange. Rigtig mange, der kan lide is og kaffe. Så jeg tænker, at vi laver en kaffeis. Ikke også? Vi spicer den op med en lille smule vanilje. Og så bliver det en kongeis. Som alle kommer til at elske. Den har vi haft. Den har vi haft. Det vi mangler er en helt almindelig vaniljeis. Vanilje? Det var for meget. Vanilje. Så vil vi kun have det her. Og så vil jeg fløde. Ja, fløde. Og hvad putter man i sådan is? Man putter gulerodsjuice. Ikke også? Men det giver den perfekte is, som ingen har bedt om. Er det en ny en? Jeg har glemt det. Jeg kan ikke huske, hvor mange... Jeg har... Er den ny? Er den ny? Den er ny! Den er ny! Yes! Den er ny! Den er ny! Så blev man til en... Hva? En snemand? Okay! It's getting cold in here. This recipe will make a cool million bucks. Oh yeah! Vi mangler kun én is nu! Ja, dammit! Hvis vi nu starter med tyggegummi, så tager vi olie. En. Løg. Jeg vil have løg. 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 Chokolade. Kirsebær. Og slutter af, topper den med en lille smule sukker. Er det the one? Er det ikke the one? Det er ikke the one. Det er det bare ikke. Det er fordi, det er tyggegummi. Olie. Løg. Chokolade. Kirsebær. Det er slet ikke sukker. Det er kaffe, er det ikke? Den hændelige ingrediens er kaffe. Det var det ikke, nej. Det var det i hvert fald ikke. Fedt. Nej, vi prøver... Hembær. Avocado. Citron. Citron. Og caramels. Ikke også? Det her. Det er the one. Det er the one. Vi skal bare bruge fjerdedel. Ja! Hvad? Er den ikke ny? Er den ikke det mindste ny? Hvad? Den er... Jeg tror, den er ny. Den er ny! Tak! Ut. Den er god! Men var det ikke... Det var det! Var det det? Oh. Okay, vi giver den et skud. Fem dårlige ingredienser i is. Jeg går ud fra, at det er ingredienser, der er dårlige i is, og ikke ingredienser, der er dårlige for dig. Så det er ikke sådan noget som sukker og sådan noget. Jeg tænker, løg, det er en dårlig ingrediens. Okay, vi skal bruge 5. Så hvis vi kører den her, like this, like this, så kommer broccoli. Det kommer altså også bare til at være en dårlig ingrediens i is. I'm so sorry. Den er skrald. Avocado, det er også. Det stinker af is. Det skal ikke i is. Og skal sinep heller ikke i is. Og hvad er den sidste ingrediens her, der aldrig nogensinde må komme i is? Gulerodssaft, olie, kaffe. Der er ikke nogen af dem, jeg sådan... Jeg tager simpelthen gulerodsjuice. Det kan kun være gulerodsjuice. Det der, det er 5 elendige, dårlige ingredienser i is. Det giver den der... Ja, det er fint, vi har lukket dem alle sammen. Får vi den aller sidste achievement nu? Er det store spørgsmål. 3, 2, 1... Nu! Det var det ikke! Dammit! Hvad er det så?
I øvrigt, hvis du kunne lide videoen, så har jeg lige udgivet en sprit ny bog, Simba og Spøgelseshuset. Den er ude fra på mandag, men du kan forudbestille den allerede i dag. De første 100 får en autograf. Læs mere inde på comkeen.dk.